Nu skal vi lave noget ballet, og inden vi starter, er det en god idé lige at finde nogle sokker. Så I må godt lige pause videoen, og så finde nogle sokker. Og når I har fundet nogle sokker, så er det en god idé kun lige at tage den halvt på foden, så man stadig står fast på gulvet. Og jeg vil starte med... Jeg vil gerne lige starte med at gennemgå de her tandyr. Og det er nemlig rigtig vigtigt, at når man laver dem, så er benet helt strakt. Så knæet det bøjer ikke. Helt strakt hele vejen ud. Man skal lade som om, at foden ligesom skal sige pænt farvel til gulvet. Eller man kan lade som om, man har sådan et lille stykke tyggegummi i siderne, som man skal skrabe af hele vejen ud. Først så kommer vi kun halvt ud, og så går vi lige helt op på tå, og så halvt ned, og ind igen. Nu tager vi den til musik.